Børn og voksne kan ses alle vegne på jagt efter de små dyr. Ellerhøjs sang handler om jagten på Pikachu. Den eneste Pokémon, man ikke har fundet, men måske finder i dag. Mine damer og herrer, sang nummer 6, Ellerhøj SFO. Tag godt imod dem med Pikachu. Maja, Signe, Nicoline, Nana, Christopher, Mathilde, Anna, Julie, Sille, Laura, Anna, Pelle, Noah, Senior, Mikkel, Maja, Anna, Alberta, Katja, Lea, Adriana, Amalie, Carmen, Jenny, Paulika, Astrid. Hej, jeg hedder Josefine, og vores sang hedder Hvor er du, Pikachu?